Har du nogensinde prøvet den der følelse af at sidde fast? Du ved, ikke helt i starten, men bestemt heller ikke ved slutningen. Bare fanget et eller andet sted midt imellem. I dag skal vi kigge på et ret fascinerende manuskript, der bruger nogle virkelig stærke billeder til at forklare lige præcis den her følelse af at være i en overgang. Okay, lad os bare hoppe ud i det. Det hele begynder med et enkelt, lidt mystisk ord, der bliver hvisket i stilheden. Sredina. Det er serbisk, og det betyder midten. Og lige præcis det ord, det er nøglen til at forstå hele den rejse, vi skal ud på nu. Manuskriptet smider os direkte ind i hovedet på vores hovedperson S. Prøv lige at forestille dig det her. En uendelig lang gang uden døre eller vinduer. Til venstre er der buldrende mørke. Til højre er der et blændende lys. Og S, han står fuldstændig fastlåst lige præcis på grænsen mellem de to. Og det her sted, den her fornemmelse af at være fanget mellem to verdener, det har faktisk et navn. Man kalder det et liminalt rum. En tilstand af at være midt imellem. Et liminalt rum er i bund og grund den psykologiske tærskel mellem det, der var, og det, der kommer. Tænk på det som et slags venteværelse. Et rum for overgang, venten og en hel masse uvished. Så den her gang er jo ikke bare et fysisk sted, vel? Den er en perfekt metafor for den her indre, fastlåste tilstand. Og her har vi så vores hovedperson, Stine. Han er jo selve personificeringen af den her tilstand. Manuskriptet siger, at han hverken er ved en begyndelse eller en slutning. Han er simpelthen bare i midten. Ude af stand til at bevæge sig, hverken frem eller tilbage. Men så sker der noget. For den her midte er slet ikke så statisk, som den virker. Sas begynder nemlig at få nogle mystiske spor, som fuldstændig udfordrer hans idé om at være fanget. Helt ud af det blå befinder sig i et nyt rum. Her svinger et gigantisk pendul frem og tilbage. Og på det pendul, der er der indgraveret et symbol, tallet 5. Og så hører S en mystisk stemme, der guider ham og forbinder tallet direkte til hans situation. Stemmen siger, 5 er centrum, 5 er midten. Pludselig er midten ikke længere bare et tomt, udefinerbart sted. Nu har den fået et nummer. Et slags ankerpunkt. Okay, og her bliver manuskriptet altså virkelig, virkelig smart. Det leger med selve det serbiske ord for midte, altså Sredina. For hvis man kigger godt efter, så kan man se, at navnet på en anden mystisk karakter, Dina, er gemt lige i midten af ordet. Og det er selvfølgelig ikke tilfældigt. Og her leverer karakteren Dina en helt genial pointe. Hun siger, Sredina ja u dinamiki. Det er et fuldstændig fantastisk ordspil. Det kan både betyde, midten er i Dina, altså hende, og midten er i dynamikken. Så pointen er jo krystalklar. Midten er ikke en passiv tilstand, men en aktiv, dynamisk kraft. Den her idé om dynamik, den fører os direkte videre til den næste store åbenbaring. Her udfordrer manuskriptet nemlig vores helt traditionelle måde at forstå tid og afslutninger på. Selle lægger mærke til, at pendulet peger på klokken 11. Og det rejser jo et ret spændende spørgsmål. Hvis han nærmer sig en afslutning, hvorfor stopper tiden så ikke ved midnat, det ultimative slutpunkt? Stewart tænker jo helt logisk, at klokken 11 betyder, at han er lige ved at være i mål. Men så retter den guidende stemme ham. Tæt på, men ikke ved slutningen. Stadig i midten. Og det her, det er et kæmpe vendepunkt for hans forståelse af det hele. Og så leverer Dina nok den allermest dybsindige indsigt i hele manuskriptet. Midten er et øjeblik, ikke et sted. Tænk lige over det. Det handler slet ikke om en fysisk position, man er fanget i, men om et flygtigt punkt i tiden, som man skal passere igennem. Og i takt med den her nye indsigt, så sker der noget ret vildt. S' verden begynder bogstaveligt talt at forandre sig. De to yderpunkter i gangen, det kulsorte mørke og det strålende lys, som før var så skarpt adskilt, de begynder nu at smelte sammen. Og den her sammensmeltning afslører en ny, helt central pointe. Der er ikke kun én side. Midten er balance. Det handler altså ikke om at skulle vælge mellem mørke og lys. Det handler om at finde harmonien ved at integrere dem begge to. Og i det øjeblik S accepterer den her balance, ja, så starter den sidste del af hans rejse, den endelige transformation fra stilstand til rent faktisk at komme videre. Den ultimative definition af midten bliver afsløret lige præcis, da S er klar til at forlade sin fastlåste tilstand. Dina siger det helt enkelt. Midten er en passage.
Ikke en fælde, men en vej igennem. Vi kan se den her forvandling utroligt tydeligt i manuskriptets sidste scener. Gangen, som jo symboliserede stilstand, den forvandler sig til en sti, som gør det muligt at bevæge sig. Og til sidst fører den S ud på en eng, et symbol på en helt ny begyndelse. Og slutbilledet er bare fyldt med håb. Her ser vi Sis gå direkte mod solopgangen, og bag ham der opløses den uendelige gang, selve symbolet på hans fastlåshed, og forsvinder for altid. Hans allersidste ord, unovo, som betyder ind i det nye, de indkapsler jo perfekt hans følelse af lettelse, af accept og af optimisme for det, der nu skal komme. Så efter at have været igennem alt det her, så står vi tilbage med et tankevækkende spørgsmål, vi kan tage med os. Hvad nu, hvis den der følelse af at være i midten, som du måske selv kender, slet ikke er en blindgyde, men i virkeligheden er en helt fundamental og nødvendig passage på vej mod noget nyt?